Kan du så komme ind i min fart, hva'? Du er nok dum, det hundelort. Du er dum til hun. Den hammer, kan jeg mærke. Sådan der. Og jeg skal lige stoppe. Det. Fordi så kan du også. Vil du lige fuck af? Vil du lige det? Der. Vi kan kun være venner, for jeg har kæreste på. Han hedder Louise, derfor kan vi kun være venner. Venlig hilsen, Maria Louise Reutemann. Jeg er lige her i al min lækkerhed. Så stopper du lige. Så er Dragør-butikken atter åbnet. Kig indenfor og så hej. Vi beklager den lange ventetid, men værdsætter tålmodigheden. Morgenhygge foran TV1 mindre end tegn 3. Den våde plet er kattesavl. P. En katte kan også savle. Ja, det kan blive noget snart.
Hej Peps, jeg hedder Pernille, jeg er 21 år, jeg søger venner fra Horsens området og kun venner. Ja. Det kan godt være, at min kat den søger nogle andre venner. Tror I min navn i pigen kan klare tilværelsen? Politiet har modtaget flere klager over helikopterstøjen fra beboere i Holte, men opfordrer folk til at udvise forståelse. Det kunne jo have været en af deres kære, der var gået bort, og der ville vi jo naturligvis sætte ind med samme midler. Hvilke frakker kan I anbefale til vores kære små? Vores talula her i kort pels, og den lille trøje vi har til hende er ikke varm nok. Vi har lige været i Maxi Sora og kigget på en frakke med tinsolatu fra Dogs Creek, men vi synes den var meget blottet på maven. Og til 550 kroner skulle den gerne være helt tilfredse. Lige hvad nu. Skal Pernille har at sige. Pernille siger. Nummertegn denne her video med sangen Verden i stå, som jeg optog i går til koncerten, har en helt speciel betydning for mig. Jeg skal lægge mærke til slutningen af videoen. Jeg vil på forhånd beklage slutningen, men når I ser den, vil I nok godt kunne regne ud hvorfor. Jeg blev helt par for og en smule rørt, også udråbstegn. Nummertegn Rasmus så alt om et stoidollen 2. PS. Det skal lige siges, der er blevet filmet live af nogen jeg mødte til koncerten hos. Og de to har fået filmet det, hvor man bedre kan se Rasmus Walter står ved siden af mig, og den video er de vil at finde ud af hvordan jeg kan få. Så vi skriver lige sammen over Messenger. Ellers entusiasme frem for det. Syng med fandme lidt. Kom her, færdig stå. Ellers entusiasme frem for det. Syng med fandme lidt. Kom her, færdig. Og så belønner hun os med et bad, jeg ved simpelthen ikke, hvad der går gennem hovedet på hende. Så, kære hævnæser, ved I om der skulle være en form for morbytterordning herind, eller om man kan bortadoptere sin mor,
eventuelt til et velgørende formål. Hun er dygtig til at gøre rent. Men lave mad, det kan hun altså ikke. Den anden aften brændte hun den kyllingefilet på, som hun var ved at koge. Jep. Der var røg i hele huset, fordi alt vandet var fordampet. Havens Horsefeed er et af verdens førende brands inden for hestefoder og tilskudsprodukter med produktionssteder i Holland og Danmark.